Hej og velkommen til. Jeg er Gert for e-boating. I dag der står vi foran vores afsluttede havkajakprojekt, som vi har kommet til at sætte en ultralight motor på. Og vi har lavet den som en demokajak, så I er meget velkommen til at komme forbi og prøve den. Se hvad det er for noget. Jeg kan godt afsløre, den er meget kraftig, den motor. Men vi tager lige en lille demonstration af systemet her. I kan se, der sidder en i styrbord side af kajakken, der sidder sådan en lille snor, man lige kan trække den op med. Så kan man låse den, så er den fri og væk af vandet, og så fungerer kajakken som en ganske almindelig kajak. Har man behov for noget hvile eller noget kraft, fordi der står meget store bølger, så kan man lige hurtigt køre den ned. Der er også en anden feature på den, det er herover, der har vi sådan et lille lås. Så er der rent faktisk et bakgear på den også, når den er låst, vel at mærke, ellers så vipper motoren op af vandet. Så har vi til systemet, der skal selvfølgelig et batteri, det er det jeg står med her. Det er batteri, GPS og motorcontroller, der er indbygget i den kasse her. Det her er den lille version, Torqeedo siger 40 km rækkevidde. Så har vi en anden lille feature, det er den her. Det her det er jo batteriet til motoren, men det kan også godt være en powerbank, så hvis man er afsted, man har behov for noget strøm til sin telefon, eller lavet et navigationssystem, eller behov for noget lys, eller på anden måde strøm, så kan man sætte sådan en lille enhed på her, og så kan man trække strøm ud her. Det var batteriet. Det er en vandtæt enhed, det vil sige blobs ud i havnen, det sker der ikke noget ved. Motoren, den har en... To sikkerhedssystemer indbygget, det vil sige, hvis motoren ligger oppe her, man har trukket den op, og man forsøger at starte den, det kan den ikke. Der er indbygget en sensor i den, så hvis den ligger vandret, så nægter den at starte. Omvendt, hvis man sejler, og man nu kommer ud for, at der er noget væltesituation i gang, det øjeblik motoren kommer over den vinkel her, og den kører, så slukker den også. Batteriet det har et par fastgøringer, så man kan stroppe det fast. Nogle vælger at stille det på dækket her. I den her kajak der skal det rent faktisk bo hernede bag. Der laver jeg et par fastgøringsbøjler, og så får den en lille strop, og så står det dejligt sikkert dernede.